Vi kan lave setup review. Skal vi gøre det? Skal vi se, hvad forfærdelige setups folk har? Hvorfor er det folk, de tager video? Okay, ved jeg ser ikke video af jeres setups. Jeg kan ikke bruge det til noget. Det her. Perfekt billede. Okay, shit, der er en, der er glad for Red Bull her. Han har simpelthen Red Bull hylder. PlayStation, TV, et par skærme med skærmarm, godt headset også. Det ser fandme clean ud, det setup der. Jeg kan ikke engang se, hvor computeren sidder. Den må sidde hernede, så. Det er fandme ikke dumt setup, det der, mate. Det er fandme pænt. Okay, hvad helvede sker der her? Ikke lige den største musimod. Det ligner et lydkort, det der. En meget lille streamdæk. Så er der en SingStar-mikrofon og en ThinkPad. Det må næsten være en arbejdscomputer. Og så er der en kæmpe gamingcomputer. Og så er en skærm der, der sidder monteret til væggen. Hvorfor er der er flere computere, end der er skærme? Det forstår jeg ikke helt. Spændende. Men fint nok setup, det ser clean nok ud. Bare lidt mystisk. Der er simpelthen en, der kører lige billedet nedefra. Han har sit keyboard helt over til venstre. Hvor han har sin mus helt over til højre. Så er en Fortnite på skærmen her, ligner det. Nej, det skulle da Valorant. Og så er der Samsung-skærmen der. Lige en monster i midten og sådan noget. Og et eller andet luftudsugningsrør her. Og gamingcomputer her. Jeg vil nok købe nogle nye skærme. Det ser ikke ud til det mest up-to-date skærme, det der. Skal der. Altså, tjek, jeg siger bare, at jeg sad og kiggede på setups for flere år siden. Der er fandme mange, der har fået skærmarm. Det er helt sindssygt. Nå. Men udover det, Shure-mikrofon der, PlayStation, PC nede på gulv. Nej, PC, den hænger med sådan monteret. Jeg føler også, der er mange, der er begyndt at montere deres PC. Jeg ved ikke, om det er, fordi de er til inspiration for mig, eller om jeg bare har været late to the party. Skærmarm på. Jeg ved ikke, om... Jo, det ser ud til at være en trådløs mus også. Det er lækkert. Bare skudmærket setup, det der er ikke dårligt. Sjovt, at jeg sad med PlayStation under bordet også og fået en tredje skærm på. Hvis der lige skulle være noget, man lige skulle sætte en finger på. Fortnite. Der er et ekstra keyboard der. Hvorfor fanden er der det? Primer faktisk Kondi. Hvorfor er der to mus og keyboard? Ruller han en streaming setup bare med, eller hvad? Ja, det er sgu lidt svært at sige i forhold til... Få nogle skærmer på, det hele står på bordet. Kæmpe musemod. Der er en eller anden, der har taget et billede med wide angle, kan jeg se. Det er også sådan, der er noget lys der. Sådan noget. Det er lidt nogle tydelige billeder, det her. Okay, det her det er nok det mest sindssyge setup, jeg har set. Han har sin seng halvt under hans skrivebord. Så han så bare gamer på den store skærm der, eller hvad? Jeg håber ikke, det er faktisk fedt, det der. Det er faktisk utrolig genialt. Det ligner skærm. Jeg ved ikke, hvorfor en skærm er helt oppe i hovedet på mig i forhold til, at han skal til at spille Minecraft. Eventuelt få nogle skærm. Nej, man kan så ikke få skærmarm til det bord der. Eller det kan du faktisk godt. Du kan grille hul i dem. Du kan godt installere dem faktisk, hvis man ved, hvad man laver. Det ser ud til at være en fornuftig skærm der. Jeg vil køre en trådløs mus, hvis jeg var dig, og få en lidt højere musemod måske. Også få PC'en monteret den under bordet, hvis du kan det også. Okay, clean det der. Se, der det ligner, han har... Det ligner ikke, han har monteret den. Den står på gulvet, for den er monteret under skrivebordet engang, hvis du kan det. Og ja, ellers clean setup. En skærmarm ligner ikke, at det vil skade noget. Har der været nogle sinds setups indtil videre? Jamen, jeg vil sige, altså, kvaliteten af setups er altså ikke ved at være dårlig efterhånden. Der er lige har en lille hyggepace der. Fortnite på main-skærmen. Den ser lidt skæv ud, den skærm. Jeg ved ikke, hvorfor den hænger sådan. Ja, det ligner også, der er noget højtaler, det der værd, der fylder her. Nu ved jeg ikke, nu er det lidt utydeligt at se. Men havde vi ikke set det der? Okay, mate, jeg kan spise... Altså, mate, har du fået pizza 2 dage i streg, eller hvad? Der står skorper derover, der står pizza her. En pakke Stimorol og Marabu. Okay, nu ved jeg, nu dømmer jeg ikke noget her. Nu dømmer jeg ikke noget her, ikke? Men i og med, at hans nakkepude er slidt så meget af, så tror jeg satme, han døjer med nakkesved. Mindre pizza, flere grøntsager. Proteinshaken der og sukkerfri monster, det kan jeg godt respektere. Det kan jeg godt respektere. Men det ligner, at du kunne godt få noget mere plads på skrivebordet, hvis du brugte nogle skærmarme. Det ser også ud, at du har nogle gode skærme, så få smidt den op på en skærmarme en gang. Pizza til frokost og til aftensmad, true. Man. Bare sende et billede af sin skærmarm. Der er skærmarm her. Der er lige... Okay, mate. Hør her, det er derfor, man skal lade være med at tage snus. Du køber ikke fucking energidrik i Netto til 5 kroner. Og så har et halv Nyborg-tastatur. Du kunne stoppe med at tage snus i en måned, og du har råd til et ordentligt keyboard og et ordentligt mus, mand. Fuck sker der altså? Styr jeres nikotinforbrug, mand. Hvad fuck har I gang i? Hvad her? Jo, I må gerne ryge og tage smøg og sådan noget der, og snus og alt det der. Bare gør det. Men I skulle for helvede ikke sidde og drikke energidrik til 5 kroner. Hvor fucking, altså, bistand er I lige? Hold op med det. Vanvittigt syn, jeg er vidne til her. Meget bred skærm. Skærm. Snus. Det er også fint nok setup, det der. Er det et spisebord, du sidder og spiller på? Det skulle sgu da et spisebord. En Belvedere har én skærm, simpelthen kun. Kæmpe musemod. Ur og briller. Lidt drikkelse. Der kan sgu ikke energidrik på under prisen. Nej, men du køber sgu da ikke fucking en Amber. Der er en, der har flyttet ind i sit klædeskab. Det er nok også god brug af pladsen her. Den skærm skal lige være tændt. Hvorfor er der 2 computere? Okay, nu er jeg nødt til at spørge en gang. Er det folk, der har streaming setups, det her? Jeg begynder at se flere setups, hvor der er 2 computere. Ja, jeg har 2 computere, men jeg er sjovt nok også streamer. Det går jeg ikke ud fra, at det er 90% af jer er. Bro, gamer i Narnia. Altså, mate.
Prøv lige helt ærligt, jeg kan ikke se, om der sker noget på dit setup her. Det ligner bare, at du fucking sidder og spiller i det akvarie. Jeg har to computer uden at være streamer. Hvorfor skal man have to computer? Det ligner også et hyggeligt nok setup, det her. Ikke så meget der. Der er skærm. Er der skærmarm på det der? Det ligner lidt, der er. Computeren står der om bagved. Sodavand. Apex keyboard. SteelSeries keyboard. Der er to af dem. Det ser også fint nok ud, det setup der. Smid skærmarm på. Man kan få skærmarm inde på AV-kabels. Han sidder med mus og keyboard, slutter til en PlayStation 4 og spiller Black Ops Cold War. Hvad fuck sker der? Okay, mate. Og det her, det er faktisk en besked til jer alle sammen. Ved for helvede, lad være med at bruge penge på fucking LED-lys, der kan skifte farve, før jeg bruger penge på et ordentligt computer-setup. Det der, det er et make-up-skrivebord til fucking kvinder, mand. For helvede. Yes, du har sikkert brugt 2-3.000 kroner på det lys der, og det der lys der. Men du sidder med et 500 kroners fucking skrivebord fra IKEA, der er lavet til kvinder, der skal lægge make-up om morgenen. Hvad fanden sker der? Du har ikke engang råd til en seng. Du sover på gulvet. Altså... For helvede! Ja, og en ordentlig stol! Mate, du sidder på en taburet med 5 hjul! Hvad helvede sker der? Hvad er det der for svært, jeg kigger på? Mate, søst, du får 0 fisse af det der lys der, det kan jeg lige så godt sige. Og du skaber ikke noget respekt med det setup der. Så du ved, du står i sådan en midterposition, hvor du bare brugte dine penge helt forkert. Altså, hvad sagde den? Man er den mest populære i klasse, Trust. Han sidder og ser min... Han sidder og ser... Hvad? Det er Markstream! Mate, der har ikke været online i 8 måneder! Hvad er det for et gammelt billede, det er? Hvad fuck sker der? Nå, det er fordi, jeg er helt tilbage op fra augustdag. Hvorfor er jeg så langt op? Den må have hoppet i dem eller sådan noget. Shit, man. Jeg håber godt nok, han er blevet 5 år ældre. Altså, det er Mark, der sidder og spiller RP, er det ikke det? Når han sidder og ser håb. Det er ikke så lang tid siden. Okay, mate, han har en eller anden Harald Nyborg-højtaler med soundbar foran sin computer. Men okay, ej, det er faktisk clean nok, det her. Keyboardet, det ligner noget værd pis. Men ellers er det faktisk clean nok, det her. Det gør jeg respektere. Træls, han hænger på væggen. Nej, nej, det kan sagtens være en god ting. Det er jo også mere clean, jo. Prøv at se, der er slet ikke nogen kabler. De hænger... Nej, det hænger ikke engang på væggen. Den hænger lige her i den her pind her. Den er bare skjult væk. Holy shit. Er det et kæreste-setup, det her? Mit ID, HK lige der. Øj, det er fedt. Altså, er det et kæreste-setup, eller har vi bare to drenge, der er rigtig glade for at bo sammen? Det er mig og min far. Okay, sygt. Det kan jeg faktisk godt respektere. Det kan jeg faktisk virkelig godt respektere. Det er stilet. Hvad fuck, det er den der Kasper Krause-mikrofon. Judex-musemodden. Tastaturet ser også noget fint ud. Musen ser også fint nok ud. Der står en Google Home og Google Hue og et muligt andet sjovt. Altså, det er et meget lille setup, det der. Hvis jeg var dig, så jeg ønskede dig mig en ny skærm eller et eller andet julegave. For jeg ved ikke lige, hvor god den her den er, men den ser ikke lige så vanvittigt ud. Jeg vil også sige, at musemotten, den gør ikke så meget. Altså, du har vildt 10x10 cm musemot at gøre godt med her. Jeg tror ikke helt, det er sådan, det meningen skal bruges. Det der, det havde jeg set før. Havde jeg ikke det? Mand, han sidder og gamer i Narnia. Hvad helvede, mate? Hvad sker der? Hvorfor fanden har du mikrofonen ind i skabet og din computer? Du kan jo ikke lukke dit skab, kan du det? Der er bord under, så det er ikke lavet til at klappe ud det her. Skabsetup, nej, jeg tror bare, han skal bruge noget mere plads. Hæft, mand. Det er den plads, du får i en københavnerlejlighed med på 8.000 bevægelse. Det er satme smart. Nej, for jeg kan jo ikke bruge sit skab. Studiebolig setup. Hvad fanden er det, jeg er vidne til, chat? Det ser også ud som et hyggeligt set. Jeg har fået en ny skærm, hvis jeg var dig. Det ligner lidt til den sløve side med sådan en enkelt skærm der. Okay, der sker lidt her skraldespand med gifler, noget sodavand og sådan noget nede under GoXLR, mikrofon, Shure SM7B, alt muligt andet sjovt. Igen, jeg vil ikke anbefale nogen af jer at købe en Shure SM7B og GoXLR. Det er det største spild af penge, 80% af jer fucking kan lave. Prøv at se. Ham her for eksempel, han har jo ikke nogen fucking kæmpe mikrofoner. Det skal han heller ikke have. Skal han ikke have, han skal sørge for, at hans skærm kommer op på en skærmarm først og fremmest. Så kan vi snakke. Okay, her. Der ligger lidt brugte bukser, arbejdshandsker, sokker, ligner det. Bamser. Antisem musemåden, det kan jeg respektere. Highbacks mikrofonen. Den sidder lidt sjovt, for den op på et stativ eventuelt. Masser af snoller. Kæmpe kabinet, hvad fanden sker der? Og så en skærmarm engang. Nyt skrivebord. Det der, det er altså sådan et, man sidder og... Det er da sådan, at man har nede i et værksted. Det er sgu ikke gaming-skrivebord, det her. Imo. Hvorfor er det hvorfor har I to mus og keyboard alle sammen? Hvad helvede sker der? Det er en PC, jeg større en studiebolig. Altså, hvad fanden er det? Hvorfor har I to mus og keyboard? Forklar mig det lige en gang. Det er meget med skabsætter, hvor forklaringen er, at fruen har henvist mig til skabet. Hun bor engang hjemme hos mig. Nå, er de ikke sluttet til, eller hvad? Nå. Jeg kan ikke rigtig se sådan vanvittigt meget her. Det ligner også, der foregår noget herover. Okay, der er en, der har... Jeg har aldrig nogensinde set et setup, hvor de har et fuglebur på bordet. Det
det er simpelthen det mest gøjseren setup, jeg nogensinde har set. Og så sidder han. Okay, en ting er, at han sidder og kører pipfugl setupet. En anden ting er, at han sidder og kører snus. Og en Mountain Dew! Hvem fanden kører uironisk og drikker en Mountain Dew? Jeg har ikke set nogen mennesker købe en Mountain Dew på dåse i hele mit liv. Altså, hvem fuck sidder uironisk og drikker Mountain Dew? Men altså, han har stablet skærmen op af. Det er nok også rigtigt nok. God idé. Fucking Mountain Dew, man. Mest goofy ass sodavand.